No way. Jo, den er god nok. Hold kæft, for fedt. Vi har bare et problem. Hvad er det? Så skal vi jo hjem til Danmark. Fuck, Fuck. det havde jeg ikke tænkt på. Hej, jeg hedder Signe Tornhøj, og jeg er 23 år og går på 4. årgang. Og jeg vil være en rigtig god vejleder, fordi jeg er klog, sød, åben, lækker, sjov, grøn. Og så kan jeg holde floor åben til klokken 5 som ædruvagt. Hej, mit navn er Asger. Jeg er 80 år gammel og går på 4. årgang. Og jeg vil være en rigtig god vejleder, fordi jeg er en rigtig god vejleder. Altså, fuck, let's go, så er vi nødt til at komme hjem. Så er vi på en bådsaxe lige nu. Der er lidt høje bølger en gang imellem. Ja, drivbåd. Vi har fået at vide, at hvis der vi bare skulle gå igennem junglen her, så ville der komme et busoptog på et eller andet tidspunkt. På den anden side af den her fucking jungle. Hold kæft, det var. Det er lidt varmt. Det er sgu løgn. Vi har et problem. Vi har et lille problem her. Det er en strand. Det er en strand. Så fandme vi er på en ø. Jeg tror, vi er på en ø. Vi er på vej. Vi kommer hen til jer. Skal vi vende om? Vi skal tage en båd et andet sted. Den anden vej. Den anden vej igen. Asger. Det er sgu da Angkor Wat. Hvad? Anker hvad? Angkor Wat. Anker hvad? Angkor Wat. Hun fatter ikke en skid. Kan du ikke bare forklare mig navnet? Altså. Anker hvad? Undskyld. Angkor Wat. Du kan ikke bare sige what. Jo, what? Nej, what giver ikke nogen mening. Så Angkor Wat. Jamen, jeg ved godt, at what det er engelsk. Den fucking pastinak. Nej, sikkert en flot grotte, vi har her. Åh nej, en grotterotte. Hej. Ang. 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 Ja. Ej, drej. Ej, drej. Ah. Ej, hov, vent. Ja, hvad så? Er det ikke først sådan maj-juni, at vi skal begynde at lave vejlederting? Hvorfor skal vi sådan tilbage nu? Ja, det har du faktisk ret i. Er vi så overhovedet blevet valgt som vejleder endnu? Nej. Jo mere jeg tænker over det, så tror jeg faktisk måske bare, at de søgte. Nå. Men så har vi jo ikke travlt med at komme hjem. Nej, det har du faktisk ret i.